Ja, nu skal vi lige se, hvordan vi tænder op i den her brændeovn. Der ligger lige lidt fnuller herinde i forvejen, det er fint nok. Det man gør, det er, at man tager nogle optændingspinde. Det er dem, der er her. Så lægger man den. Starter man med at lægge 2. Sådan der. Så tager vi nogle af de her optændingsblokke. 4 stykker. 2. 3. 4. Sådan der. Så tager vi nogle flere optændingspinde. Så lægger vi dem på den der led. Sådan der. Så får der noget luft imellem. Sådan der. Jeg skal lige være en til her. Nej, det bliver lidt for meget. Så kan man lægge en til. Og sådan her. Der er også en lidt større, der kom derud. Så kan man lige tage sådan en mere her. Og lægge herud. Så er der godt med luft dernede under. Når man så skal i gang, så tager man lighteren. Og så tænder man alle, sørger for at der kommer gang i optændingsblokkene hernede. Nu gør jeg det så ikke, fordi jeg skal ikke tænde op lige nu. Men nu er optændingsdimsen klar. Så tager man, inden man tænder op, når man så har tændt op, sat ild i det, så tager man en større ting. Det kan enten være et stykke træ her, eller det kan også tage en af de her blokke her. Sætter den bare ind her ovenpå. Sådan igen, der skal hele tiden være masser af god luft. Så starter man den simpelthen op på den måde. Når der så er kommet godt gang i det, og den er sådan ved at være brændt halvt ned eller noget, jamen så lægger man det næste stykke på, og så kan man bare nøjes med et stykke gang og lægge på, og så bliver den rigtig fin. Det var det.